Ja. Om en par år, så er det ud igen, Mike. Ja, det vokser ud igen, Mike. Hallo, hvordan ser det ud nu? Det ser Kort, mand! Uden at kigge på det, så ser det kort ud, det kan jeg næsten have. Hemo-ungen. Ja. Det ser meget hårdt at ligge på gulvet. Ja, det er altså bare en ordentlig tot der. Godt, at lige skal ryste dine bukser bagefter. Mike, jeg går bedre lige der før, end du var pæn for. Ej, han skal godt lige have tøj på, ikke? Prøv at kigge på, Mike. Prøv at kigge op. Jeg skal ikke barbere mig i buksen. Ikke i buksen. Kæmpe buksen på anden, det skal ikke barbere. Jeg havde sgu ikke set. Trækker det, eller? Ej, det er så meget fristende lige at tage de der. Ja, de der øjenbryn der. Lige også. Må jeg lige trimme den bagefter? Altså, jeg mener også, de burde trimmes de øjenbryn der, for det er sikkert for Ikke helt, ja, hvor trim den her. Ja, han bliver så yndig nu. Og så lige det andet. Hold kæft, hvor ser du godt ud. Eller han har taget hovedet. Ej, hvor er det klart. Kan vi gøre det anderledes? Nej, det kan. Hvor er det vildt. Lad mig sige sådan, jeg får senere på det hårde tilbage, ikke? Ja, jeg skældede jer, mand. Du skal bare gå ud og skylde dig en gang. Så er det fint. Så er det fint, Så er Mike. vi færdige.